fået lidt mere, end vi skulle have, men det gør vel heller ikke noget. Skal de alle sammen ud her? Nej, der skal vi cirka 600. Det ved vi ikke hvorfor, men det er det, der kan se, at man kan se, om det er en vildøret yngel, eller det er en udsat. Det er de der vinger, de har der, er sådan lidt kroget. De er ikke helt normale, som på en almindelig fisk. Den der. Ja, okay. Jeg tror nok, der kommer en lille bro hernede, som vi kan sætte det ud på. Der kunne det ikke tilbage, tror jeg. Jeg skal helt på. Hvorfor gider de ikke her? Er det grillefisk? Ja, det er det. Ja, meget. Altså lige her, hvor vi står nu, der er masser af skjul. Det er rigtig godt for ynglen, at det kan stå her og gemme sig. Lidt længere nede, der er sådan lidt stenet bund, der er masser af tanglopper og masser af insekter, som de kan leve af. Derfor gør det til et rigtig fantastisk opvækststed for ørreden. Der er et stort tab, når de går ud her for åen. Jeg tror, der er 48 km herfra ud til havet. Og der går altså mindst 80% til på vejen ud. Så jo. Der er jo ikke noget, der er lidt beplantning der. Ja du der, Kevin, det er godt. Så får vi jo sat fisk ud, som passer, når han er rigtig klar til at fiske. Så er de der. Wak. Det er kysten. Nej. Alt det grus, vi har liggende herude, det er gydegrus. Der er så bare meget sand i, så det skal vi på et tidspunkt have sådan en spulepumpe ud og have pumpet, så det bliver løsnet op, så sandet kommer væk, så fiskene kan gyde her. Rigtig godt, Elliot.